I vinterferien tog jeg og fire DGPP-piger en tur ind til Kødbyen, hvor vi besøgte firmaet Kora. Kora er den første rigtige VR-udstillingsbutik, undervisningslokale, fabrik, hvad vi nu skal kalde det, hvor man har mulighed for at komme ind og prøve virtual reality ganske gratis. Det skulle vi jo selvfølgelig udnytte og se, om det var noget værd. Ingen af pigerne havde prøvet virtual reality før, og vi blev udsat for Google Cardboard, for Samsungs VR-maskine og den, de fleste måske har hørt om, Oculus Rift. Virtual reality er en måde, hvor at man kan bringe dig ind til et helt andet univers. Et univers, som er opfundet af nogle andre, som måske kan være et computerspil eller en oplevelse, og du lige pludselig befinder dig et helt andet sted. Virtual reality har været noget, vi har snakket om i rigtig mange år, men det er først her og nu, at det begyndte at blive noget, der rigtigt er tilgængeligt for alle andre mennesker. Det er blandt andet på grund af det, der hedder Google Cardboard. Den er sindssygt billig at få helt ned til 25 kroner, og det eneste, den kræver, er et stykke software på din mobiltelefon og din mobiltelefon. Det er gratis at prøve de første tre ting hos Kora, men hvis du vil prøve noget mere, nogle vildere oplevelser for eksempel, så skal du lægge 200 kroner per halve time. Det kan være det værd, når du først har fået smag for det, men vi valgte bare at tage den gratis version den dag. Det var alt sammen rigtig, rigtig fedt. Vi fandt også ud af, at ikke alle er lige vilde med alle typer virtual reality, men vi havde en rigtig god tur. Okay, jeg får virtual reality, at der er power off og airport mode. Nadja, prøv at dreje hovedet. Ej, hvor er det sejt. Ja, ikke også? Jeg tror, at det er Siri, som er nogle bjerge. Ja? Hvordan føles det? Altså, det er virkelig, virkelig, virkelig sjovt at være lidt mærkeligt. Få bliver du helt svimmel, Nadja? Ja. Og så sætter jeg mig ned. Ja. Okay, det er så universet, det her. Det er overhovedet ikke farligt, for det er simpelthen så flot. Jeg tror, at jeg er på Mars lige nu, og jeg kan se min egen sky. Okay, man skal ikke stå op og gøre det her i hvert fald. Hvorfor ikke? Fordi at så tror jeg, at du falder. Hvad kan jeg se? Jeg ser en masse kinesiske mennesker, der sidder og spiser. Nå, der er så små babyer nu. Hvad med pæmpe din skjort? Nej, der er små laver her. Ej, der er kineser. Tur ude i universet. Ej, der er børnene. Det ser så godt ud. Var det sjovt? Det var helt vildt fedt. Jamen, det er totalt sejt, man kan det der. Ej, okay, det var for creepy det der. Der var nogle mennesker, som fløj op i luften. Det var også nogle to mænd, som dansede rundt op i luften. Så er der en til Mathilde. Åh oh, nej. Så overtager jeg dig, Mathilde. Åh oh, nej. Den er meget tung. Er det godt, Celine? Ja. Jeg synes, det er lidt spooky. Det er det også. Ser du noget, Mathilde? Lidt. Jeg sidder lige sådan et telt af en eller anden art. Ja, kineser. Ja. Ej, jeg kan ikke. Så bliver det lidt for at komme her. Nej, det er creepy. Nå, Nadja, så skal du ud og køre en tur. Yeah. Vi skal være med i en actionfilm. Yay, yeah. Det er det, jeg altid ønsker mig. Jamen, det ved jeg godt. Åh, hvad? Grønt. Åh, hvad? Det er actionfilm, det her. Det er sci-fi med en kæmpe stor robot, der skyder i og eksplosioner. Åh, oh, hvad? Hvad sker der? Og det er godt nok en stor robot. Hej, robot. Var det sjovt? Det var helt vildt. Åh, oh shit, det er vildt. Spiste den til sidst? Den spiste mig til sidst? Jamen, det var der. Sejt! Den viste på skærmen, vi kunne se det der. Gør den det? Ja. Åh, det er vildt. Er der svømme med det, Mads? Nej, der er faktisk ikke. Den er bedre, den her, fordi man bliver mindre, dårlig af det. Ja, det er meget svømme. Okay. Og jeg er bange for, at den skal løbe mig. Jamen, du ved, den kommer sådan til sidst. Så det vil sige, at når du kommer helt tæt på, hvis du synes, den er for tæt på, så kan du tage op eller lukke øjnene eller et. Det er jo nærmest som en krig. Jamen, det er nemlig en krig, men det er en sci-fi krig. I hvert fald, du kommer til at have meget af dem kæmpe robotter, der æder dig nu. Fuldstændig. Okay, jeg er ikke lige til det her. Kan jeg bare med? Der er en sten. Okay, der var jeg ved at få skudt min hånd af. Fedt. Gå nu væk. Wow. Ja, prøv at kigge rundt. Åh, ja. Vent op og ned og sådan.
Kunne du finde på at prøve det igen? Ja, jeg vil gerne prøve det igen. Nej, robot. Ven er død. Ven er død. Vi går, ven er død. Ej, se en fjes. Okay, gå væk. Kom væk fra ham dog. Babyfjes, babyfjes. Ej, jeg blev over en, ikke? Der ja. Sad der en baby inde i. Sad der en baby inde i bilen? Jeg kiggede op, og så sad der en baby, som lå på hovedet. Prøv at høre, Mathilde, der sker ikke noget. Hvad så, Siri? Det var creepy, jeg fik selv mindst 10 kronerflasker og stenfjæs. Prøv at, hvis du tør, at dreje lidt rundt. Skal du også prøve? Ja, man kan sådan høre, hvornår det lige... Kan jeg ikke bare kigge her? Jo, det kan du godt. Jeg kigger der. Jeg prøvede at nå noget derinde, og så ramte jeg tastaturet, og så fik jeg bare et chok. Prøv at se, det her. Du kommer og så spiser den. Og så spiser den. Ja, jeg så det godt, det du prøvede. Jeg tror, var Eva og mig ikke den eneste, som fik mig helt færdig med det. Det kan godt være, jo. Jeg ved ikke, hvorfor, men jeg synes, at med de der kinesiske folk i teltet var værre. Ja. Fordi det var så virkelig, det var rigtige mennesker, ja, eller? Det var bare mærkeligt. Det var virkelig, virkelig. Ja, det var virkelig. Og man prøvede sådan at række ud efter den kvinde, som sad på siden af. Den var underlig for mig. Også der, hvor der var sådan en akrobat, og så hvis man kiggede til venstre side, så sad der sådan en gal videnskabsmand og kiggede på hende. Hvem var det? Ej, det så jeg ikke engang. Det gør jeg. Creepy! Hvem var det? Selina, nu vidste du slet ikke, hvad det gik ud på. Hvad synes du så om det? Jeg synes, det var sjovt. Vil du prøve det igen? Ja, det vil jeg. Skal vi anbefale, at andre kommer herind og prøver det her? Ja. Man skal ikke nemt få bræk fornemmelser. Nej. Det vil være virkelig sjovt, hvis man søger til en spørgsmål af dem der. Det skulle ligesom være derinde. Nu har vi prøvet, og nu har vi sådan en smagsprøve på, hvordan det kan være. Så man kan gå ind og prøve, og så kan man så se, hvad hedder det, hvis man synes, det er sjovt, så er det værd at betale lidt ekstra penge for.